I starten af juni nåede vi vores mål, Middelhavet. Vi fandt en plads i havnen Port Napoleon, der ligger på østsiden af Camargue. Camargue er Rhôneflodens delta og er det største delta i Vesteuropa. Ja, her mangler der bare en fisker. Slå mit hoved med en stang. Ja. Der var et lille community af sejlere, der enten var på vej op gennem Europas kanalsystem, og ligesom os gjorde sig klar til at sejle ud på Middelhavet. Det blev vores tur til at få masten på igen, og vi entrerede med et firma, som virkede meget professionelle. De gik stærkt, de var hurtige, og de var grundige, og det var altså heller ikke helt billigt. Ja, så har vi fået mast på. Det var nu dejligt. Og vi har brugt dagen i går og dagen i dag på at fjerne som alle sporene efter en flodbåd, en købsvogn, en vaskemaskine og ja, alt muligt. Karl er nu, Rikkerne har taget fri og gået hjem og kommer igen i morgen, men Karl han fortsætter så lidt med det her nu, synes han vil lave. Vi har ligget i havnen lidt over en uge, og jeg er på vej nu ud for at teste trimmet af riggen. Og hvor skal vi hen af, Pia? The mat. The mat. Vi er på the mat. Riggen var spændt rigtigt, og båden var i et perfekt trim. Virkelig en mærkværdig fornemmelse. Vi har ikke sejlet siden. Det er over en uge siden. Og prøv lige at lytte. Hvad er det, man kan høre? Man kan simpelthen høre, at der ikke er nogen motor på. Det er super top sejt. Så vi glider lige så fint igennem Middelhavet. Vi diskuterede længe, om vi skulle sejle øst eller vest på. Men besluttede os for at gå mod øst, fordi vi havde hørt, at strækningen mellem Marseille og Nice var rigtig flot. Efter 2 uger kom vi endelig afsted fra Port Napoleon. På vejen ud gennem randen mødte vi folk, der stod og fiskede eller plukkede østers. Og helt ude for enden af randen så vi det her skib, som med al tydelighed demonstrerede, at det er godt at have styr på sin navigation. Vi zigzaggede os igennem et par store LNG-tankere, der lå og ventede på at komme ind på terminalanlægget inde ved land. Vi nærmer os øen Frilou, der ligger lige ude for Marseille, og har sejlet en 4-5 timer, siden vi forlod Port Napoleon. Og må indrømme, at det er jo noget lidt andet at være ude her på det åbne hav, end at ligge på kanalerne, hvor vandet er som et stuegulv. Det er det ikke lige frem her. På vejen ind til havnen passerede vi øen If. Det var her, Dumas lod sin helt Edmond Dantes være indespærret i 21 lange år i romanen Greven af Monte Cristo. Udtaget af en kæmpe bjørneflok, der lå herinde. De ligger faktisk og fisker. Vandet er lige så klart, som jeg ved snart ikke hvad. Og så er der en meget, meget lille by her. Det er faktisk bare den, man ser der. Og det er vores udsigt i dag. Og lige over på den anden side her, det er så Marseille. Det er 3 år. Så er vi på vores anden dags sejlads i Middelhavet. Vi er kommet til Cadiz, en meget fin by.
Cassis ligger i en nationalpark med meget store kalkstensbjerge. Der er mange bugte i bjergene, og i den største af dem er der en lystbådehavn. Nu har vi vores første rigtige tur for sejl her i Middelhavet. Blæser temmelig pænt i dag, men vi ligger i bølgelæg af bjergene, tror vi nok. Bølgerne de er pænt store her i Middelhavet. Noget større end vi kender dem fra derhjemmefra, men det er bjergene og udsigten altså også. Det blæste rigtig godt de næste par dage i Sandaris-sur-Mer. En af dagene trak der sorte skyer op inden fra land, og der gik ikke ret lang tid, så begyndte det at blæse meget mere. Og herude, der kan vi så se inde i bugten faktisk kun. Og der kan vi se, hvordan bølgerne de simpelthen bare er blevet kæmpe store. Karl er ved at lægge den sidste hånd på finteren. Hvad? Der burde være sådan en klampe i midten. Ja. Om natten fik vi et vejr og tordenvejr med masser af vind i. Blev vågnet op den næste morgen, og det sol, og det blæste stadigvæk rigtig meget. Vi er på vej ud af Sandaris-sur-Mer, hvor vi har ligget i 7 dage. Vi har haft Mistral, som blæste kraftigt, men som er forsvundet lige så pludselig, sådan som den kom. Vejrudsigten for i dag ser rigtig god ud, og vi går til den ø, der hedder Porquerolles, og håber på, at vi ikke får for store søer, når vi kommer ud på det store vand. Vinden var løjet helt af, og der stod nogle pænt store søer derude stadigvæk, som heldigvis var med os. Vi sejlede over et af de dybeste steder i Middelhavet, og efter et par timers sejlads nåede vi til øen Porquerolles. Porquerolles siges at være Middelhavets svar på Karibien, og i det havde været der nogle timer, forstod vi hvorfor. Mens vi sad på stranden her, fik vi en meget kedelig telefonopkald hjemmefra. Min søster Karin var pludselig og uventet gået bort. Da det værste chok havde lagt sig, sejlede vi ind til fastland. Her fik vi båden på land. Og begyndte hjemrejsen til Danmark. Efter nogle dage bisatte vi min søster. Og så skulle der have det her, så skulle der forlaves. Så kom det her, så der var det bare. 2 uger senere kom vores første barnebarn til verden.